Velkommen til Mollerup Mølle her i den nordlige del af Danmark. Jeg er Jørgen Madsen, og jeg er produktchef for foder her på Mollerup Mølle, og det har jeg været i mere end 20 år. WinOpti, det er et, i mine øjne, super godt program til at sammensætte de økonomisk mest optimale og ernæringsmæssigt mest optimale blandinger til alle de dyregrupper, vi har med at gøre. Vi har været præsenteret for andre løsninger, andre firmaer, men vi har hele tiden valgt at holde fast i det samme program. Og igennem årene har det jo videreudviklet sig til virkelig at være en god løsning for os. Jamen i det daglige, der bruger jeg WinOpti til at finde ud af, hvad for nogle råvarer vi skal have disponeret. Hvad der er mulighed på markedet, hvordan får jeg sammensætning til at passe på fabrikkerne, sådan at vi har de råvarer tilgængelige, som vi skal bruge, og at der ikke er noget, vi kører tør for. Supporten omkring WinOpti, den er i den klasse, hvor jeg vil kalde den excellent. Men der er altid velkvalificeret og dedikeret medarbejdere, der er klar til at hjælpe en, når man sidder med et stort eller lille problem.